da jeg var barn, der nogle gange kan vi have nogle... Jeg bliver nok nødt til at glemme det der med det vand der. Nogle gange kan vi have nogle oplevelser, eller noget, vi har hørt som barn, der kan sådan følge os. Og jeg kan huske, at måske første eller anden klasse, så var der en, der underviste og fortalte en historie om kulminerne over i England. At i gamle dage, når de skulle ned i de der kulminer, så vidste de ikke, om der var giftige gasser og sådan noget. Hejsa! Men så havde de sådan en lille sangfugl med i sådan et bur, og den tog de med. Og lige så længe den sang, så var der ikke nogen giftige gasser. Men hvis den holdt op med at synge, så skulle de begynde at være på vagt, og hvis den faldt død om, så var der nogle giftige gasser. Så det, der var i det, det var, at den her sangfugl, den var jo så følsom, så den kunne mærke det her før menneskene. Men jeg var ikke ret gammel, når jeg sad der, og så tænkte jeg ind i mig selv, sådan en er jeg. Sådan en følsom person, som kan mærke giftige gasser før alle mulige andre. Fordi sådan synes jeg, det har fulgt mig, at jeg kan ligesom mærke stemninger, og jeg kan mærke ord, der bliver talt, så kan de gøre ondt ind i mig, og hvis nogen de bander eller står og siger rigtig grimme ting om nogen, så er det ligesom det smerter, og så kan jeg blive helt syg og næsten ikke kunne være i det. Men hvorimod, hvis der bliver talt gode ord, så kan jeg også mærke det. Så sådan er det også her. Men nu beder jeg om, far, at alt, hvad jeg siger med min mund, og alt, hvad jeg tænker i mit hjerte, det kan være dig til behag. Og jeg beder om, kære Gud, at du må komme med din helligånd og gøre det her ord levende. Far, fordi vi ønsker bare at leve i dit ord. Vi ønsker bare, at du skal komme og styrke os og læge os og gøre dit værk ved dit ord. I Jesu navn. Amen. Jeg har skrevet 100 prædikner i de sidste 14 dage her, men det er altså ikke prædikner, fordi jeg er ikke sådan en prædikant jo. Først så vil jeg tale om Israel, og så så jeg faktisk nogle snekrystaller, og så jeg faktisk, der var, de er sådan sekstakket, og så så jeg næsten det israelske stjerne i det der. Så vil jeg tale om, hvordan at, fordi det er ordet, det er vores ord, det er det, jeg skal prøve at formidle i dag, og betydningen af vores ord. Og så tænker jeg, hvordan at medierne, de kan fordreje ordet og fordreje virkeligheden og få en hele forsamling til at blive imod jøderne eller tænke sådan og sådan, fordi de vælger noget og sådan. Så tænker jeg, det vil jeg snakke om, men nej, det blev vist lidt for svært og stort og sådan. Så tænker jeg, jeg kan også snakke om Lauren Cunningham. Ved I, hvem han er? Han har nemlig skrevet sådan en bog her. Den her Why Not Women. Og så tænker jeg, og han er lige død. Han har startet den der ungdom med opgave. Kæmpe organisation, som mange af jer kender. Og han fortæller den her bog om, hvordan at ordet også om kvinder, det bliver fordrejet. Og derfor så er jeg taknemmelig for, at jeg kommer her i et fællesskab, hvor børn og unge og kvinder og alle kan få lov til at være dem, de er, og er ligeværdige, og vi kan få lov at sige noget også. Det er ikke, fordi jeg gerne vil stå her, det er, fordi at jeg vil gerne kæmpe for alle de kvinder, som er undertrykt. Og det er der også i vores område her, at der også er kvinder, som har det åge over sig, at jeg må ikke sige noget i en forsamling. Og faktisk så... for det er ikke det, jeg skal tale om. Jeg skal tale om vores ord. Men en enkelt sætning i den her, hvordan at ordet kan fordrejes. Og vi ved jo godt, at kvinder er undertrykt i mange, mange kulturer, også i den jødiske kultur. Men for eksempel det sted, hvor der står, kvinder må ikke tale i forsamlinger. Her er de gået tilbage til grundteksten, og I kan læse hele bogen, og der er mange andre eksempler. Der står faktisk ikke, kvinder må ikke tale i forsamlingen. Der er tre andre muligheder. Der står nok, denne kvinde må ikke tale i forsamlingen. Og det var, fordi de talte til Korinthermenigheden. Og i Korinthermenigheden var der sådan et tempel, for sådan et okult tempel, hvor sådan nogle kvinder, de prostituerede sig, og så spildte de mændene ind, og så blev de mere hellige. Og,
Og så, hvis sådan en kvinde kommer ind, så altså fra, der var også, der er også mange andre muligheder med oversættelsen. Men I kan godt se, at der er meget forskel på, om kvinder i 2000, til alle tider ikke må tale i forsamlinger, eller denne ene kvinde ikke. Hvordan at det kan fordrejes. Så det synes jeg faktisk, at det er lidt... Så derfor tør jeg også at stå frem her som kvinde. Og ja, og det kan godt være, at nogle af jer synes, at det der lille klip der med Masuto hedder han, det er en japansk videnskabsmand, som har lavet nogle forsøg, hvor han har altså han er både han er anerkendt, virkelig anerkendt, og han har skrevet bøger, at han fandt ud af, at vand er ikke bare vand. Men hvis man tager vand og fryser det ned sådan lige på frysepunktet, så danner det sådan nogle slikkrystaller, ligesom når vi ser på vinduerne og sådan noget. Så har han fundet ud af, at der er noget vand, sådan lidt, hvis det er forurenet eller sådan, det kan slet ikke danne nogle krystaller. Men så har han fundet ud af, at hvis man taler til det her vand, eller hvis man, så kan det danne de småste krystaller. Hvis man taler idiot til vandet, så kan det ikke danne noget. Men hvis man siger tak til vandet, så dannes der krystaller og kærlighed, og jeg elsker dig, og så videre. Og det kan godt være, at I tænker, nu er hun ved at være lidt okult. Og det kan også godt være. Men Gud han siger også, at liv og død er i tungens vold. Så, og jeg har... Det var Sanne, hun var... Hvis der er nogen, der lige vil følge med i nogle af de skriftsteder, så har jeg lidt her også et billede af de der krystaller der. Og det var altså... Det var bare lige noget, de skriftsteder, jeg skrev ned i morges. Fordi jeg har også sådan en PowerPoint. Det var så det, jeg lavede den anden nat, ikke også? Og så har jeg også det her, det var så det, jeg lavede. Fordi, at sådan er jeg bare, at når jeg søger Gud, eller når Helligånden kommer over mig... Jamen, jeg får så mange ord. Så mange gode ord. Når man står til en lovsang, som vi gjorde her den anden dag i Blåhøj, jamen altså, så fik jeg nye ord og nye ting og nye vidnesbyrd. Og jeg var så stolt af at være der, og Karl han stod ved døren, og Sanne spillede, og liv skulle jeg til at sige nej. Pia, liv, det var også et godt ord. Og Pia fortalte stærkt vidnesbyrd, som rørte os. Og det var bare, og Sanne, hun fik et profetisk ord om, at hun skulle af en, der slet ikke kendte hende. Ja, det var stærkt, og det må jeg ikke sige højt her, det skal jeg heller ikke. Men det var bare så stærkt, at ånden virker på den måde. Liv og død er i tungens vold. Det er altså lidt alvorligt, ikke? Så hvad vi siger med vores mund, det kan skabe. Og det, han siger også det der, vær ikke bekymret for noget, men lad i alle forhold jeres ønsker komme frem for Gud. Okay, det er ikke det negative, vi skal tale om. Fordi vi er nye skabninger i Kristus. Vi skal proklamere Guds ord, alt det gode. Og hvis der er noget, jeg ønsker for det her, og det jeg siger, det er, at vi kan gå herfra og tænke på, at alt, hvad vi siger med vores mund, det skaber. Hvis de børn, de kan stå og tale ned i det vand, og der kan danne smukke krystaller, så kan vi også skabe i hinanden og i verden. Vi kan forandre hele verden med vores ord. Og vi vil alle sammen gerne være med til at gøre en forskel. Det kan vi gøre med vores ord, med Guds ord. Guds ord er stærkere end noget tvækket svære, og det skaber det, det nævner. Og så er der bare lige... Venlige ord er som honning, godt for sjælen og helse for kroppen. Jamen, det er sundt for kroppen bare at høre venlige ord. Ikke? Altså, og tak. Jeg har døjet med, for 4 år siden fik jeg sådan en diagnose, jeg har ledegigt. Og det gjorde også meget ondt, og det var også virkelig dårligt, og jeg kunne ikke noget som helst i lang tid. Og så har jeg været til noget gigtambulatorie, og så fik jeg noget medicin, og det kunne jeg ikke tåle, det ville jeg ikke tage. Og så har jeg så blevet bedt for det, og af mange, og
to gange har jeg virkelig kunne mærke det sådan. Og jeg tror, at alle de bønner, der bliver bedt, de virker. Fordi når vi beder bønner efter Guds vilje, og når vi ligesom proklamerer Guds ord, det er, og der tror jeg også, når vi beder, så skal vi også tænke på, hvordan vi beder. Så jeg ønsker ikke, at der skal komme en og sige, kære Gud, jeg beder om, at den her gigt, den ikke må brede sig, så ligesom hun bliver invalid, inden hun bliver 70. Ja, det beder jeg om, ikke måske. Sådan nogle bønner vil jeg ikke have, fordi så proklamerer vi alt det negative, og man ser det næsten for sig. Og vi hopper i alle sammen, altså nogle gange plumper vi alle sammen i med det der med ord. Men jeg tror, der er noget i vores ord, at det er de gode ord, vi siger. Så kan man jo sige, kære Gud, jeg beder om, at du må læge, og du må helbrede, og sundhed og styrke, og vi behøver ikke at nævne alle det dårlige. Nå, men to gange mærker jeg helt tydeligt. Den ene gang, det var, at jeg var til noget forbind, hvor der var en, der sagde, det ligesom Gud siger, det er ikke din skyld. Og det vil jeg ikke sådan gå længere ind på, men det lettede mig, at det ikke er min skyld. Jeg tror, jeg havde fået en over mig, at det er min egen skyld, at jeg har ondt i de hænder. Og jeg har jo levet mange år uden Jesus, og jeg har nok gjort alt muligt forkert, og det er min skyld, jeg har fået den her. Men det er jo ikke vores skyld, at vi er syge. Det er jo fjenden, der kommer. Det er jo, fordi vi lever i en verden, hvor fjenden han også forsøger. Og Sanne talte en gang om det der med bladet. Og ormen, som slugte af det der blad, det er sådan et stærkt billede, at så kom den der orm, og så siger hun, er det ormen, eller er det bladets skyld, at der nu mangler et stykke der? Jamen, det er jo ormen, ikke også? Det er jo ormen, der skal væk. Det er fjenden, der skal væk. Eller det er det dårlige, der skal fjernes. Det er jo ikke bladets skyld, at der er en orm, der kommer og stjæler, og det er jo ikke vores skyld, at der er sygdom, som regerer. Men det er jo sådan, det er lidt. Så var jeg til forbøn nede i Ølgå menighed for noget siden, hvor det var sommer her, og der ikke var nogen gudstjeneste her, og så siger præsten der, at ja, hvis der var noget, han havde tro på, så var det noget med gigt, fordi han var selv blevet helbredt for gigt. Og tænkte jeg, så er det måske i dag. Så jeg var oppe der, og han bad for mig, og Guds ånd kom, og jeg mærker, at det er virkelig, virkelig. Jeg mærker, der skete noget. Og så gik jeg derfra, og faktisk dagen efter, hvor jeg sad og med Guds ord, så kom Guds ånd over mig, og jeg blev sat fri af en noget skyld og fordømmelse, jeg havde ind over mig. I 40 år havde jeg gået med sådan en skyldfølelse over noget, jeg gjorde for 40 år siden, som på en eller anden indirekte måde gik ud over mine børn og mig selv og fuldstændig. Men der kom Gud bare ved at sad og læse i ordet. Så kom Gud, og jeg tror, og så kunne jeg pludselig mærke, at jeg ikke havde ondt i det her led. Og det har jeg ikke haft i nu i 2 måneder. Helt altså på den måde der. Så blev jeg indkaldt til, at jeg skulle lige til kontrol, fordi de havde ikke set mig i flere år, det der gigtambulatorie. Og så tænkte jeg, yes, nu skal jeg ind og vise, at jeg ikke har blodprøven og fint, nu skal jeg rigtig ind og vise det. Og så sad den der søde unge mand, og det er ikke sådan, at jeg ikke går ind for læger og behandling og alt det der. Men det her, det er min historie. Og så sagde han, ja, jeg kan se, at du stoppede med medicin, og du skal bare vide. Og så legnede han et scenarie op, hvor at alt det, der kunne ske, hvis ikke jeg tog den medicin, at jeg kunne, altså alt muligt. Fordi det er jo er det slemme, og du har det jo både der og der og der og der. Og i blodet, og jeg ved ikke hvad. Jeg tænkte, jamen jeg ved, jeg er jo blevet helbredt og sådan noget. Jeg gik derfra, og han endte med at sige, da han så undersøgte mig, det kan godt være, at jeg malede fanden på væggen, siger han så. Men så gik jeg derfra, og så kom jeg hjem, og næste morgen vågnede jeg med smerter i hele kroppen. Og så kom jeg til at tænke på, at jeg havde taget det der ind, de der ord, han havde sagt. Og det er faktisk videnskabeligt bevist, at hvis man har en læge, der taler positivt, altså dem med sukkersyge for eksempel, der er lavet sådan en undersøgelse, at hvis de har en positiv læge, der siger, det kan du, og det skal du nok klare, og det bliver, og du kan leve lige så længe som alle andre, og er positiv, jamen så klarer man det meget bedre. Så gik der lige lidt tid, hvor jeg måtte, og jeg var
til forbøn i en gruppe og sådan noget, og for at få det væk igen. Så det var de negative ord, der var blevet betalt. Ja. Sæt vagt om... Ej, der er også lige en anden ting omkring det der med ord, jeg lige vil sige. Fordi jeg har opgivet at følge det her. Jeg må følge det, jeg lige bliver mindet om. Men det var under corona, så var vi meget syge derhjemme. Men altså, der skal vi også huske alle de ord, vi fik ind fra tv. Vi gik jo alle sammen og frygte, at vi ville havne i den der respirator, som vi har set de der kinesere, de kom ikke. Og ja, der var nogen, der blev meget syge. Men jeg har ikke... Jeg kender ikke nogen, der er, det kan godt være, I gør, men jeg kender ikke nogen, der er døde af det, men jeg kender mange, der er flere, der er døde af noget andet i den her tid. Ikke? Men så kæmpede vi der med den her sygdom, jeg havde feber, og så slæbte jeg mig ind i stuen, og så var fjernsynet tændt. Og så kom jeg til, kender I det, når man ikke har spist i flere dage, og når man har feber, og når man er sådan meget, meget åben, og når man har det der, som jeg har, med at det kan køre lidt stærkt nogle gange, og er meget påvirkelig, så var der nogle unge, som sagde nogle perverse, blasfemiske ord, en sætning på den der fjernsyn. Og heldigvis, så kan jeg ikke engang komme i tanke om den, og det har jeg heller ikke lyst til. Ved hvad, den gik ind som en pil. Den satte sig ind i mit hoved, og kørte hele tiden, så kørte den der sætning ind i mit hoved. Ligesom når jeg hører ord fra Gud, ikke også? Altså ligesom når Helligånden taler, hvor jeg så får en kærlig tanke, du er elsket og dyrebar, eller når han taler sit ord, så kørte den der. Jeg blev virkelig bange, og jeg lukkede øjnene og sagde, Jesus, Jesus. Og lige snart jeg ikke sagde Jesus, Jesus, så kørte den der skrækkelige, perverse, grimme tanke, som jeg hørte i det fjernsyn, som bare var et eller andet satireprogram. Og der gik hele natten, hvor jeg kæmpede med det der. Og det er jo faktisk lidt uhyggeligt, ikke? At hvad man kan høre, sådan en sætning, at det kan sætte sig ind. Og når det kan gøre det på mig, som jo hverken har taget stoffer, eller, altså jeg, og det siger jeg ikke, jeg siger bare, hvis man tager stoffer, eller under påvirkning af andre ting, så er man endnu mere åben for sådan nogle ting. Ikke? Så jeg måtte sige Jesus, fordi at navnet Jesus, det er da kraftigt. Så jeg måtte sige Jesus, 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 og Guds ord, og er Gud med mig, hvad kan så være mod mig? Og så fik det sådan skubbet lidt ud, og så, der gik faktisk tid, hvor det sådan, lige en enkelt gang igen, og så lidt ud, og tak Gud, og nu kan jeg slet ikke huske det. Så det vil jeg bare opmuntring til, at I skal ikke lade de grimme ord komme ind. Jeg hørte også engang en nonne, der sagde til mig, jeg ved ikke, jeg hører hele tiden de der grimme bandeord inde i mit hoved, ikke? Og det skal vi ikke. Vi skal ikke være fyldt af sådan noget. Vi skal være fyldt af Jesus. Så alt, hvad der er i os, det skal prise ham. Jo. Amen. Jeg tager lige lidt vand her, og så er vi nok ved. Og det er altså en træning. Det er en træning at vælge Guds ord. Fordi at også med hensyn til bekymring. Jeg har været meget bekymret, og nogle gange så mine børn ville ikke fortælle mig noget, og sådan, fordi at de gad ikke, at jeg blev bekymret, men det vil jeg altså lægge fra mig. Fordi vores bekymring, den kan skabe. I kender godt det, hvis man hele livet går rundt og tænker, jeg får den sygdom, for det havde min mor, eller jeg får det og det, eller min far døde der på det og det tidspunkt. Det er ikke godt, for de tanker væk og følger med Guds ord og Guds tanker, som vi også har hørt. Fordi at negative tanker skader kroppen, det har jeg lige læst også her det er ham her, Orla Lindskov, der skriver. Man kan på næsten dramatisk måde ændre sin livssituation ved, at man ændrer sine tanker. Gælder både i god retning og såvel som i dårlig retning. Men det er ikke nogen ny opdagelse. Fordi det har Bibelen jo sagt. Ikke også? Altså, det er jo Guds ord, der siger, at liv og død er i tungens vold. Og det vi sender ud i Esajas 55, så står der, sådan er det med mit ord, der udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje og udfører mit æring. Så tænk på det. Forestil jer det, at når I taler fred eller liv eller
Og, det kan, og jeg havde den på en PowerPoint, men jeg ved ikke, det kan godt være det ikke. At det vender ikke virkningsløst tilbage. Så tal Guds ord og sig det gode ting til mennesker. Og det kan godt lyde sådan lidt ja, positivt, et eller andet, og vibrationer og sådan noget. Ja, men det virker, og det er sådan, det er. Altså, vi har alle sammen lyst til at være i et fællesskab, hvor, at, hvor der bliver talt gode ord. Og så er der hende her, kristen hjerneforsker. Du kan ændre dine gener. Altså, det er virkelig nytænkning, ikke? Og det her, det er fra udfordringen tro og videnskab. Så videnskabsmænd, ligesom ham her, Masuto der, han har fundet ud af, at når vi siger de her ord, så skaber det noget i os. Altså, fyld jer med de gode ord om, hvor elskede og dyrebare I er og værdifuld. Og er der noget, vi vil med vores liv? Eller nu kan vi også begynde at proklamere, at vi skal have de rette lokaler. Men jeg synes altså også, det er et mirakel, at vi har fået lov her i flere år, selvom vi er sagt op eller nærmest. Så det er jo også en gave, ikke? Hun siger her, at din tænkning... Det handler om, forskningen viser, at alle de tanker, vi bygger, gode og giftige, de bliver fysisk opbevaret inde i neuroner i hjernen. Og så er der sådan lidt her videnskabeligt, men det er det der med. Så din tænkning får proteiner til at formes, og du danner grene i hjernen. Vores tanker ligner nemlig træer i hjernen. Hvis du tænker giftige tanker, så bygger du et tanketræ, der ligner et vissent træ. Men gode tanker, så ligner det sunde træer. Det kan vi fysisk se i hjernen. Er det ikke vildt altså? Energien i din DNA kommer fra Gud, og du kan bruge energien til at producere liv eller død, fordi du kontrollerer dine tanker. 5. Mosebog 30:19 siger, jeg har stillet dig over for liv eller død. Vælg livet, så du vil leve. Det er en af de mest kvantefysiske ting, man kan sige, for når du tænker, føler og vælger, så ændrer du dit genetiske udtryk på godt eller ondt. Altså det her, det er altså også vildt for mig, fordi at jeg tror ingen af os... hvad var det? 5. Mosebog. 30:19. Og jeg tror altså, det er noget, vi skal øve os i. Virkelig at tænke Guds tanker. Der var en dame... som jeg inviterede med til en gudstjeneste en gang i en anden by, og så sagde hun, jamen jeg har gået meget i kirke, men jeg har også været der, og jeg kan komme glad ind, og når jeg går ud, så føler jeg mig som den største synder i hele verden. Og ved hvad, det er jo ikke sådan Gud er, men det er noget med, at Guds ord, det kan også slå ihjel. Altså det er ånden, der skal gøre det levende. Man kan ligesom vælge, hvad man vil bruge af Guds ord. Ligesom jeg kan huske, at Ivan sidst, han havde til nadveren et skrift, hvor der står noget om, at disse skal ikke arve Guds rige. Og så står der sådan om alle de griske og alle afgudsdyrker og alle dem med skilsmisser og alt sådan noget. Og man bliver sådan helt bare ved at læse det. Så tænker man, ej, der kommer jeg da ind under en af de der, ikke også? Men så står der, og det var det Ivan og jeg vil snakke om, hvis man kun tager det første, disse skal ikke arve Guds rige, og så alle de der ting der stod, og ikke læser det, der står. Men, står der så, sådan var nogen, har nogen af jer også været, men sådan er I ikke mere, for vi er nye skabninger i Kristus. Så kan I se, hvordan Guds ord, det kan blive brugt til at slå ihjel, og til at skabe død, og ja. Jesus. Ja, det vender ikke virkningsløst tilbage. Jesus navnet over alle navne. Kraftfulde ord, glæde, tak, undskyld, jeg elsker dig. Og det kan godt være, men jeg håber, I er klar over, at alt det her, det er funderet i Guds ord. Det var en anden historie om et...
På Hawaii, der var sådan en gammel tradition for, at disse ord, tak, jeg elsker dig, og undskyld, at det havde den største virkning. Og hvad, det er også det, Gud har siger, ikke? Undskyld, det er noget med tilgivelse, ikke? Også det begge veje. Og tak, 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 sig tak under alle forhold. Det er da ikke altid nemt, men det er muligt at sige tak under alle forhold. Pludselig kunne jeg se dengang, at jeg havde den oplevelse for kort tid siden, at jeg blev sat fri af en skyld, jeg havde gået med i 40 år. Men Gud, fordi han sagde til mig, det kunne ikke være anderledes, Annelise. Du havde ikke mig i dit liv, og du var for svag. Altså pludselig så kunne jeg se, jamen ja, det kunne ikke være anderledes. Men igennem smerten fandt du mig, sagde Helligånden. Så tænkte jeg, tak Gud, tak, at jeg blev fundet værdig til at komme igennem den der smerte. Fordi hvis det kan gøre, at vi finder Gud mere, eller kommer ind til Gud, det er jo det vigtigste af alt, at vi kommer til at kende Gud. Men i den her, med de her ord og grund til, at jeg har skrevet dem der, det var, at der var sådan en psykiater, der kom ud på en meget et fængsel for de værste, værste kriminelle derovre ude på Hawaii, eller der. Og så efter nogle måneder, så begyndte de at få det bedre, og de var både i lænker og meget mere, og så begyndte de at komme på ud og gå og blive prøveløsladt. Og efter noget tid, så siger historien, at så var der ikke flere i det fængsel. Så kommer de fra hele verden og siger, hvad gjorde I med de her fanger? Så siger den her psykiater der, så siger han, jamen jeg gjorde ikke så meget, men hver dag brugte jeg 3 timer på at lægge hænder på hver af de her navne og journaler og sige, undskyld, tak, jeg elsker dig. Undskyld, tak, jeg elsker dig. Og det brugte han 3 timer på hver dag. Og det synes jeg, det, i forhold til det, hun siger hende her med DNA og det, så de ord, de skabte, undskyld, Alberto, tak, jeg elsker dig. Og han forklarer så, at det var for, at de har fået så mange negative ord ind i deres liv, de her sådan kriminelle, lige fra start af og til. Så der skal mange, mange ord. Man siger faktisk, at der skal 7 positive bekendelser til at neutralisere 1 negativ. Så det skulle mindst tage 3 timer for ham og om dagen i lang tid. Har I nogen i jeres liv, som I har det lidt svært med? Fordi det er ikke nok. Altså det er både med, hvad vi siger med vores ord, hvad vi tænker i vores hjerte. Det er ikke nok, at jeg siger noget pænt til nogen, hvis jeg ikke har det i mit hjerte. Hvis jeg er sur på dem. Så kan det ikke nytte noget, at jeg siger, nå, du ser da rent godt ud i dag, hva'? Altså hvis jeg er irriteret på dem, eller jaloux, eller synes, de er et eller andet. Det skal være hjerte, og der må vi rense af vores hjerte, for Gud han kender vores hjerte. Vi skal, eller vi ikke skal, der er ikke noget, der hedder skal. Vi må ønske, og Gud skal hjælpe os, så vi har gode tanker om alle mennesker. For alle mennesker er skabt i Guds billede, og de er lige elsket og lige værdifulde. Så nogle gange, hvis jeg har haft nogen, som jeg tænker, ja, men jeg er stadigvæk lidt irriteret eller lidt sur over, at jeg har stadigvæk lidt der nager over, og hun sagde det der, han sagde det der grimme til mig, eller et eller andet, ikke? Så kan man tage et billede af vedkommende, og sætte det, eller man kan skrive navnet, og så kan man sige, Gud velsigne dig. Tak Gud for den og den. Tak Gud. Man kan have det på sin køleskab, eller opslagstavle, eller et eller andet, og så hvis jeg nu hænger på alle jeres opslagstavler, og så er det, nej. Og så velsigne. Og ja, det virker. Det gør det, for Guds ord vender ikke tomt tilbage. Og det bliver vi sige til os selv igen og igen og igen. Så vi forstår det, ligesom i det fysiske. Tænk på de der grønne, de der træer, der danner sig op i hjernen, eller snekrystallerne, som bliver dannet af ord. Ord, ord. Og det er, altså der står faktisk, at vi skal stå til ansvar for hvert et unødigt ord, vi har sagt. Og så kan jeg godt se, at jeg får meget at stå til ansvar for. Men jeg, fordi at nogen har mange ord, men jeg tror faktisk også, at vi skal være ansvarlige over for de ord, vi ikke siger. Hvis nu en af jer føler, at
jeg har bare sådan lyst til at gå hen og sige noget godt til den og den. Eller jeg har virkelig lyst til at sige, det var godt, det du gjorde der, eller sådan. Så er vi herovre i Jylland, Vestjylland og Nordjylland, ikke altid så gode til at gøre det. Og jeg sagde en gang til min mand, hvorfor er det, at det er lettere at sige, hvorfor er det, du ikke bare kan sige, at jamen det, nej, fordi de skal jo ikke tro, de er noget. Og hvor kommer det fra? Det er den der jantelov. Nu skal vi skrotte den jantelov. Og det kan godt være, at man synes, at amerikanerne de er lidt for meget, og de siger, oh, hallelujah, I love you, or nice to meet you, og alt sådan noget. Men ved I hvad? Det giver altså mere på indersiden, uanset om de mener det eller ej, end hvis man siger noget dårligt. Så selv ordet sagt skaber noget godt. Ja, nu er min tid gået. Jeg sidst jeg fik lov at sige noget, der snakkede alt for længe. Og derfor så, jer der har fået den her seddel, så kan I lige se de der forneden der, de der sådan krystaller, ikke også? Jeg synes bare, de er så smukke. Og ved hvad, Gud han har skabt de her snekrystaller. Og Piet Hein han siger, den Guds klarsyn falder på, ser det store i det små. Og sådan er det også med Gud, ikke også? Altså, han ser også det store i det små, og han fremhæver det små. Og man siger, at der er ikke to snekrystaller, der er ens. Er det ikke bare vildt? Og der er heller ikke to mennesker, der er ens. Og der er ikke to fingeraftryk, der er ens. Og nu taler de så meget om kunstig intelligens. Og det tænker jeg nemlig her, inden jeg skulle afsted, så tænker jeg, der er sådan en præst, som laver et eksperiment med kunstig intelligens. Hun skal prædike over kunstig intelligens. Og ved I hvad? Jeg tror, det kan blive nogle fine prædikner, og det kan også blive fyldt med Guds ord. Og man kunne sige, at hvis jeg ligesom... Men der er ingen kunstig intelligens, der kan regne ud, hvad Helligånden siger til dig. Eller hvordan du gør. Det er der ingen kunstig intelligens, der kan regne ud. Helligånden er den, der minder os om, hvad Jesus har sagt. Og det er ved der ingen. Så derfor kan det godt være, at man kan lave en fin prædiken med kunstig intelligens, fordi den tager jo alt det bedste, alt det rigtige fra hele verdens arkiver og sætter sammen til noget, der lyder rigtig, rigtig godt. Men ved hvad? Vi skal være autentiske. Vi skal være dem, vi er. Og vi skal bare ture og stille os frem, som de unge også gør her, og lovsang og det. Vi skal ture og bare være dem, vi er. Og vidne. Så, amen. Hvad siger du? Nu tror jeg, jeg stopper. Fordi at, det skulle lige være min sidste slide her. Jo, lad os tage den sidste slide. Ja, jo. Tak. Sig altid tak. Ja, nu også. Ja. Sig altid tak. Sig tak under alle forhold, for dette er Guds vilje med jer i Kristus Jesus. Udsluk ikke ånden. Ringeagt ikke profetisk tale. Prøv alt og hold fast ved det gode. Hold jer fra det onde i enhver skikkelse. Og så er der også det der nederste, som er et ord, jeg er vild med, altså. Overvind det onde med det gode. Overøs det onde med det gode. Altså, se det gode også der, hvor det er. Og der er det, at vi kan være med til at gøre en forandring i verden. Ved at nævne alt det gode. Og tro på, at Gud har en plan for det, der sker i verden. At Gud er med, og han hjælper. Og overvind det onde med det gode. Men også ringeagt ikke profetisk tale. Der kan være nogen, der kan få et profetisk ord, som man slet ikke kan tage imod, som kan være sådan, nu skal de da ikke, det er, kender I det, man kan da ikke tage imod det gode, vel? Men vi skal ikke ringe agt. Hvis nogen kommer og siger til dig, at du er elsket og værdifuld, og du ser godt ud, og de er glade for at kende dig, så mener de det. Og hvis ikke de gør, så er det deres, altså. Så vi skal bare, eller hvis man får et profetisk ord, eller hvis Gud har talt noget til dig fra lang tid siden, eller igennem en bøn eller noget, så grib det og hold fast i det. Tag ikke negative tanker ind. Så jeg tænkte, at vi nu her til sidst, måske skulle prøve, om vi sammen, nu kan vi slå det her optagelse fra, eller hvordan det er, så skulle vi prøve at
sammen og takke. Finde noget, vi kan takke for. Prøv alle sammen at sige noget, men også, hvis der er nogen, der har et kundskabsord, eller et profetisk ord, eller noget, Gud har talt igennem det her med ordet. Er det okay?